Hej alle sammen. Lige en lille video fra Jacobsen Coaching. Jeg vil sige, at jeg har haft den bedste dag med rigtig godt samvær med en rigtig god kammerat, som har givet mig en masse god energi og en masse rigtig dejlige ting at kunne starte min uge på. Solen, den giver jo også rigtig, rigtig meget god energi, og så har jeg i dag færdiggjort min tydeliggørelse og beskrivelse af mit powerforløb, som er blevet smækket op på hjemmesiden. Det er blevet rigtig godt, synes jeg selv, og jeg har igen blevet bekræftet i, at jeg bare elsker mit job og elsker at coache. Og jeg synes, det er enormt givende og inspirerende at være med til andre menneskers udvikling og proces. Jeg synes, det er rigtig spændende at se, hvad der bliver ud af det, og hvor meget respons jeg får på min nye beskrivelse og min nye initiativ. Håber, I har lyst til at gå ind og kigge på det. Ha' en dejlig aften. Hej.